Ja. Rakt der. Jeg har 5 eller 6 af de der trøjer derhjemme, der står godt nok mandehøjt på. Gør det det? Det passer vel også meget godt. Det er bagved dig, Esther. Godt kæmpet. Ja, okay, kom igen. Ja, igen, igen. God dag. Vi spiller Googly. Kom igen. Vi går op, drenge. Godt, Andrea. Pas op, ikke?
kommer ikke så langt. Thank you.
Talk to them.
tak. Op, hvor hen op, men de giver den op på måden. Altså, på den rigtige side? Ja. Nej, det gør vi ikke. Så de står ude. Så det skal vi lige, have strammet op. Vi har jo sat skinnet højrestrømme op, uden at dække op. Så med hele billedet, der var det 2 minutter. Så fik vi bare... Det er godt, det der. Det kan vi ikke se. Pas på bagved, Tobias. Tobias, bagved, bagved. Bagved, kom nu. Kom her, Anders. Spil bolden ud af, kom ud af matchen, yes. Ja, det er smukt set. Thank you.
ikke er min idé. Italia, tag meter, tag meter, tag meter! Oh,
Nej. Hey, skal vi have lov til at komme på plads? Hvad sker der, mand? Følg med, drenge. Mærk igen, Tobias, igen. Hey, hey, hey. Mærket. Vi ved det. Kom nu til. Vi er to, mand. Vi skal bare sørge for at spille ordentligt, så det er ikke ham, der afgør det. Ja, præcis. Det er på en kald på det! De her afleveringer, de skal foran Mads, de skal være hårde. Kom, Mads, I er lidt hårde afleveringer. Godt, det der. Og hjælp en anden. Hvad ved Andreas? Hvad ved Andreas? Gå væk fra hinanden. Kom, Basse. Ej. Kom igen, Basse. Fart på. Flot. Bare hjælp Tobias, kom. Oscar, kald på den. Kald på den, Oscar. Nå, helt alene, kom helt alene. Vitale er der, kom. Vitale. Kom videre ud, kom videre ud. Sådan der, flot. Ryg.
Gå lidt væk fra en anden. Godt spillet.
nu med igen. Kom op, tak. Kom nu, Andreas. Godt, Mads. Ja, det er rigtigt, Andreas. Alfred! Alfred, du er hernede! Pas på, Esther! Pas på, Esther, tættere på! Brug den tættere på! Sådan der! Ja, hold op. Jamen, det er vores! Godt, Alfred, det der. Det er vores. Sådan der, det er Oscar. Det kan du godt tage, den der. Ja, vi holder! Oscar, der kommer en tiger til dig, Oscar! Emil, har du meldt dig klar, eller går du bare rundt? Alfred, din mand! Oh, I send him. Kom nu over, lidt over, I sidder. Ja, godt, Andreas! Jeg tror, jeg tabte dig bare. Hvad? Oh, no. Jeg har fået ikke trænet. Helt frem, Andreas. Kom, Oscar, kom, kom. Ah, kom nu. Lad være med at løbe to mand til den samme. Hvad vil jeg gøre sådan der forhåndmøbler, altså jorden? Hvad vil jeg gå sådan der? Ja, så. Hvad er det super pres? Gør det også op i knæet. Nej. Det er et stykke måde. Bare kunne få et mål mere, ville det være godt. Det er så godt. Mærket. Øj! Godt, Mads. Godt set, altså. Det er godt, det der. Det er godt. Mads, tag skuddet, kom. Tag skuddet. Lad være med at løbe oveni. Tak igen, André. Åh, det er flot, drenge. Ja, kom igen. Den er ikke færdig endnu. Kom, Matti! Kom nu! Du står og kigger, kom nu! Over til dig lige der, Matt! Gå frem med, Andreas, kom nu! Andreas, du skal op! Rolig, Andreas! Ryk på! Det er godt, det der! Ja, det var jo ikke fik med der. Godt spillet. Oh my god. Godt se dig, Fredo. Hej. Så er der omspark, dommer. Kom nu. Jo. Hvis du følger reglerne, så er der. Ingen find en mand. Ja, ja. Efter brud. Det er rigtigt. Sparker på tid, så er der. Du anbejder resultatet af jorden. Ja, det er det. Så med mål, så er der bare sparker på. Ja. Kom så. Blot! Ja! Højre angreb, Emil. Kom så. Kom, drenge. Det må du komme. Det er frem med banen med samme tre gange. Go! Det er let at sparke. Så bliver du vel, Mads! Åh, pas på derovre.
Emil, så er du fremme nu. Du er ikke bagud. Og så kald på den. Kom så, drenge. Ja, det er godt løbet, Emil. Spil det let, Andreas. Godt, Andreas. Helt op foran. Ja, Andreas, spille! Nej, rolig Emil, rolig. Ro på. Emil, ro på. Godt, Tobias. Ind i ham. Godt, Alfredo. Det er godt. Kom. Godt, Alfredo. Godt, Alfredo. Godt, Alfredo. Hey, rolig nu. Kom lige til tilbage. Det er jo en fede mand. Ja, Emil, bliv der. Skal vi ikke også vente på en flotte? Op til ham, op til ham. Ja, det er kun med Jørgen. Seks til dig. Jeg var usikker selv. Jeg har ikke styr på det. Det er godt. Emil, ud af. Kom længere ud. Fremme, Emil. Husk det. Ja, det fremme, yes. Ind på midten og byde ind. Godt løb. Kom med, Mati. Kom, Mati. Godt kæmpet. Godt presset. Bliv der, Emil. Det er ret spændende. Ej, men man kalder det. Emil, træk dig fri! Og du har godt taget med det der. Ja. Kom så, drenge! Det er godt, Emil. Bare frem og pres. Godt, Andreas. Oscar, det er din, det der. Ikke helt. Det er godt, det der. Løb med frem, Emil. Ind på midten, Emil. Bæreste, bæreste. Kom nu, Andreas. Kom nu, Andreas. Ja, kom igen. Kom igen. Tæt på. Det var ellers fint spil, det der, dreng. Ja, det er flot. Slå den. Kom så. Kom nu, Andreas. Ja. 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 Emil. Det er råbe på 8-6 i går. Ja, godt, Emil. Det er jo pænt. Sidder på 4, Alfred. Alfred, du er på den fjerde side. Yes. Med frem igen, Emil. Godt, det med der. Frem, Emil. Helt frem. Helt op foran målet. Emil, er der? Videre, videre. Ja! Presse, drenge. Kom nu. At du har lidt. Nej, ikke først. Nej, jeg siger anden. Vi går med, Alfred. Emil! Nej, okay. Godt, godt, Emil! Ind og til! Godt, det der, Andreas! De andre kan sgu heller ikke. Ej, det er flot! Emil! Op og tage det! Op og tage det! Kom nu, Andreas! Og frem af, Emil! Så de kan spille dig og kalde på den! Og bliv ved, det er din bold. Godt, Emil. Ej. Jeg så. Nu starter det. 4 minutter, eller 6 minutter i 3. Ja. Bliv ved. Helt ned.